nah, oh nah. The Weeknd and Charlie. Let's break it down, okay? This shit is gonna be dirty as fuck. Now could you take it? Do you wanna get down with me? I'ma ask one time, wanna know if you're turned on, ready for what's gonna come. I'ma give it to you desperately, cause I know you're loving me. But tonight I'ma treat you like an enemy. I'ma get deep, I'ma crawl down beneath. You gotta scream my name and yell it out for me. I'm crazy, I'm insane. What's up, this is my crib, MTV. His weight, I hope that you'll be out with a little bit of swimming tonight. And I know that I'ma do it much better than the guy before that can make you shit like this. Be honest, I ain't up for the fake shit. Jeg er 18 år gammel, og jeg bor lige pt. I Ringsted, og går på Ringsted Gymnasium som 3. G'er. Men jeg har lige pt. Fokus på andre ting, som musik. Jeg er en rapper. Overhovedet ikke noget professionelt noget, men bare sådan, ja, laver bare musik fra dag til dag, og laver det jeg har lyst til. I got a thing that I'm gonna let you know. It's been a while and I realized I should have let you go. Det hele startede ud med, at jeg var omkring 12 år gammel, og jeg har altid kunne lide at høre musik og sådan noget. Og jeg har altid følt, at der har været sådan et specielt forhold mellem det at lave musik og bare generelt at have det bedre med mig selv og få noget ud af livet. Girl, I gave you the love that you had, but I felt like you gave me, felt like you gave nothing back. Girl, I gave you all of me. Det startede med, at jeg begyndte at skrive sådan tekster derhjemme. Helt almindelige random sangtekster. Og jeg troede selvfølgelig, at jeg kunne synge på det tidspunkt. Det tror jeg alle på et eller andet tidspunkt i livet. Så det var for det meste sangtekster. Men det udviklede sig til, at der var sådan her rap-program, som blev sendt på DR1. Som min søster fortalte mig om, og jeg endte faktisk med at skrive sådan en rap-tekst for første gang i mit liv. Og det endte med at blive en hel sang, som min søster tog fra mig. Jeg viste den til hende, men hun tog den bogstaveligt talt fra mig, stjal den på en måde, og sendte den ind til dem. Og derfra der blev jeg så kontaktet, og jeg havde ingen idé om, at jeg havde deltaget i programmet. Jeg er Kid Roy, jeg er 12 år, og jeg er fra Sønderborg. Men det startede med, at jeg fik sådan en e-mail, hvor jeg fik besked på, at jeg var blevet taget videre til sådan en audition. Sådan en pre-audition før showet, og i starten der var jeg fuldstændig forvirret omkring, hvad fanden det var, jeg var gået ind i, og de havde sendt en e-mail til den forkerte person og sådan noget. Men min søster havde så forklaret mig det nærmere, og jeg var selvfølgelig dybt chokeret, men ja, på det tidspunkt der var jeg fuldstændig ude af mig selv. Jeg havde ingen idé om, hvad fanden det var, der foregik, men jeg begyndte stille og roligt at forstå, hvordan tingene hang sammen, og derfra så gik det faktisk bare videre til, at jeg gik til den her audition, og endte med at komme med i programmet, som blev sendt på DR1. Godt gået, mand. Det var så på det her tidspunkt i mit liv, som 12-årig i 2009, som kickstartede hele min karriere som rapper. Og bor i Danmark, I alle ved mit navn. Jeg kommer i en fart, jeg tænker på mit land, jeg tænker på mit sted, men ingen efterlades. Men lige meget hvor længe perioder det går med at jeg ikke har lavet musik, så ender jeg altid med at komme tilbage på det på et eller andet tidspunkt, og det er virkelig tilfældige grunde, der får mig tilbage til det. Men jeg ender altid med at være der. Jeg er født og opvokset i Danmark, og det er i byen Sønderborg, som er min hjemby, og jeg er virkelig tæt knyttet til den by, der er foregået en hel del ting der, og jeg har boet der det meste af mit liv. Før i tiden, før jeg lavede musik, og før jeg var med i det her program som 12-årig, der har jeg været meget usikker omkring mit liv og den måde jeg omgås med folk på. Og for at bare korte det op, så vil jeg sige, at musikken den har gjort en virkelig stor forandring i hvordan jeg kommunikerer med folk, og min selvtillid og alle de her ting der følger med
selvtilliden. People looking at me, I'm trying to look happy, I'm hiding the anxiety of my hard working time. I'll be lying and lying, chasing my dreams, I keep fighting and shit, I ain't even tired. Og da jeg var yngre, og til sådan cirka en 8-årsalderen, der var jeg sådan meget et offer, følte jeg. Jeg var overvægtig for det første. Jeg var overvægtig, og jeg synes, jeg var pissegrim på det tidspunkt. Men ja, det gjorde mig meget sårbar, og det gjorde også, at jeg blev mobbet. Og så var jeg også, jeg har jo en anden hudfarve end størstedelen i Danmark selvfølgelig. Og det gjorde også, at jeg blev mobbet forskellige tidspunkter i skolen. Men det var ikke noget, der påvirkede mig så meget, fordi jeg kiggede ikke på min hudfarve, som om at jeg var anderledes. Og det gør man typisk heller ikke, hvis man har en anden farve end andre mennesker. Så jeg havde det lidt mere accepteret fra en ung alder af. Hvoraf der selvfølgelig er andre mennesker, som lever med det gennem hele deres liv. Men det var i hvert fald et af de ting, der påvirkede min barndom rigtig meget. At jeg var anderledes i forhold til andre folk. Men det ændrede sig, jo ældre jeg blev, og jo mere jeg kom ind i musikken. Jo flere folk jeg lærte at kende, jo bedre jeg blev til at tale med folk, jo mere jeg tabte mig. Alle de her ting forandrede sig. Og under den her forandring, så flyttede jeg også til Ringsted. Men der var stadig et sted, hvor det gik lidt galt, og det var med hensyn til skolen, da jeg boede i Ringsted, eller i Sønderborg. Og det var så 9. klasse, hvoraf jeg fik at vide af min studievejleder og så videre, at jeg vil have det svært ved at kunne læse videre, og jeg vil have det svært med at komme ind på gymnasiet og så videre. Og de gjorde ikke rigtig andet end faktisk bare hive mig langt ned og bringe min selvtillid ned. Jeg tog mig så sammen i resten af 9. her i Ringsted og endte med at komme ind på Ringsted Gymnasie. Og det var overhovedet ikke de samme forventninger, jeg havde som den skole, jeg gik på i Sønderborg. Altså, det var fuldstændig anderledes i Ringsted. Yo, Versace Charlie verse, here we go. Versace, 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 that's my only wish. I want a bitch like Nicki Minaj to just ride on my dick. Shit, did I just say that? Yeah, you did. I don't take it back. Shit, niggas be tryna be like ASAP, real swag. Nigga, you are just another copycat with a motherfucking Compton. Jeg begyndte så i 1. G, hvor jeg fik nye venner, og min bedste ven, som faktisk filmer det her, Miki. Og alting ændrede sig i hvert fald. Så længe jeg begyndte på det her gymnasie, det sociale liv, jeg fik nye venner, alting begyndte at gå flydende, jeg begyndte at lave musik, jeg lagde videoer op på YouTube, stadig i sådan en amatørstilling, men det var noget, jeg var virkelig i et godt tidspunkt i livet, og derfra så har det hele faktisk bare, så har det bare kørt med flowet, jeg har bare taget tingene som det kommer, men jeg har så oplevet, at jeg har fået det lidt sværere med tiden. Jo mindre tid jeg har haft til at lave musik, og jo mere tid skolen tog fra min fritid, jo sværere blev det for mig at acceptere. Og det endte så med, at jeg holdt op med at lave lige så meget musik, som jeg laver, eller som jeg har lavet før i tiden. Og det har påvirket mig rigtig meget. Det har gjort mig meget stresset, og ja, jeg har faktisk, det er gået til nærmest, at jeg har udviklet sådan en form for angst over, at jeg ikke laver det, jeg kan lide. Men jeg laver noget, som jeg er presset til, og det gør, at jeg bliver sådan meget usikker i mig selv, og kommer igennem de her hårde perioder. Som for eksempel lige nu, så har jeg det sådan lidt op og ned med hvordan jeg har det. Altså for eksempel i går, der havde jeg sådan et tilfælde af sådan panikanfald på grund af angst, hvoraf at jeg fik det rigtig, rigtig dårligt, altså både fysisk og mentalt. Fordi at jeg simpelthen har haft den her stress og den her angst, der er bygget sig op i min krop igennem længere tid. Lige nu så ligger jeg faktisk på sådan et sted i mit liv, hvor at jeg bare føler, at det er endnu en periode, jeg skal igennem. Men det er helt sikkert noget, der påvirker mig. Men jeg håber, det er noget, musikken vil kunne hjælpe mig frem. Jeg er helt sikker på, at jeg vil tage musikken og prøve at komme ud af den periode, jeg er i, ved hjælp af og måske at beskrive de følelser, jeg har igennem min musik. Og jeg ser det faktisk bare som en slags inspiration, fordi før i tiden, der havde jeg virkelig svært ved at lave min musik. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle skrive musik om. Jeg vidste ikke, hvad min lyrik skulle omhandle. Jeg troede, det var ligesom alle de andre rappere, altså at det bare skal handle om
penge og sex og stoffer og klublivet og om at være rig. Men det har jeg aldrig kunne få mig selv til rigtigt at skrive eller have det godt med. Og jeg har aldrig været tilfreds med de tekster, jeg har skrevet, som har omhandlet de her ting, fordi at de simpelthen ikke har appelleret til mig på den korrekte måde. Jeg har ikke kunne føle mig jeg har ikke kunne tilknytte mig de her følelser, eller de her ting, jeg har rappet om tidligere. Men jeg føler, den periode, jeg er kommet ind i nu, med al den her angst og den her stress, og hvordan jeg skal håndtere tingene, og alle de her ting omkring valg i fremtiden, og forandringer i livet, det giver mig helt sikkert en inspiration til at kunne komme i gang med musikken, og faktisk give folk et indblik i, hvordan jeg har det. Og de har det sikkert også på samme måde. Altså, jeg kan forestille mig, at jeg overhovedet ikke er den eneste i verden, der har det på den her måde. Men jeg føler, at igennem min musik, så vil jeg måske kunne hjælpe andre folk, som har det samme problem som mig. Og så på den måde, så ser jeg det lidt som en fordel, i stedet for som en ulempe. Wow, you see, you rejected me. I never thought I was to be the way I am, you see. I've seen you liking these pictures all over Instagram about another man giving her pussy to a man that wasn't worthy. What are you trying to tell me? You're all silent. You speak a language I don't understand. What are you hiding? You started doing this shit. I wasn't it for it first. You started touching. Som jeg sagde, så har musikken altid, eller så har jeg altid vendt tilbage til musikken på en eller anden måde. Og da jeg kom til Ringsted, så et af de ting, der helt sikkert gjorde en sindssygt stor forandring for, at jeg blev ved med at lave musik, var at Miki, som filmer det her, han hjalp mig utrolig meget med både motivationen til at kunne lave musikken. Altså han støttede mig meget mentalt og sagde, at han synes det jeg lavede, det var rigtig, rigtig fedt, og jeg bare skulle blive ved med det. Og gav mig den her vilje og styrke til faktisk at udgive det jeg laver, fordi jeg har rigtig længe været nervøs med om det jeg har skrevet er godt, eller om folk vil kunne lide det. Når end jeg har været nervøs over for de her ting, så har jeg for det meste bare fremvist det for Miki, som har givet mig sin fuldstændig ærlige mening omkring hvad han synes om det. Altså hvis han synes det er noget lort, så siger han det livet, altså det er ikke så fedt, ellers så fortæller han mig, hvad jeg kunne ændre ved det. Men hvis han synes, det er fedt, så er han også fuldstændig ærlig. Og det er også det, der giver mig den her specielle troværdighed. Altså, at jeg begynder, at jeg virkelig tror på ham. Og det han siger, fordi at han er så fuldstændig ærlig. Og jeg ikke vil kunne spørge andre folk om det samme, fordi at jeg ikke vil kunne være sikker på, om de er ærlige for mig, eller om de faktisk bare prøver at være flinke ved mig. Og han har så hjulpet mig rigtig, rigtig meget med musikvideoer for eksempel. Jeg har lavet en YouTube-channel her, da jeg kom til Ringsted, og da jeg begyndte på gymnasiet. Og det endte med, at der blev lavet rimelig mange musikvideoer på den YouTube-channel, som jeg lagde op. Jeg var inde i en rigtig, rigtig god periode med musikken der, hvor at alle musikvideoer, det var Miki, der havde skudt dem og redigeret dem og directed dem og det hele. Og det viser bare, hvor en stor del af arbejdet han gjorde, og hvor en stor indflydelse han havde på, at jeg kunne lave min musik. Jeg teamede op med ham, og vi mødte hinanden på gymnasiet og sådan noget, at det var ham jeg gik med, og at han var inden for mine omgivelser, gjorde også, at jeg begyndte at lave musikken, fordi jeg kunne sagtens have havnet i de forkerte omgivelser. To tell you this without being too nasty, but I'm sure you wanna hear this. So listen, and then you come girl. Yeah, I turned you on. Well, girl, come on. Hall of Fame, det var sådan en musikvideo, jeg selv filmede inde på mit værelse med dårlig belysning. Jeg brugte faktisk mit tv som belysning, hvor jeg gik om på sådan en kanal uden noget på, altså bare det der glitter ting, der kommer på, når der ikke er en kanal på tv'et. Og det belyste så mit værelse, hvor jeg slukkede alt andet lys i værelset og rettede tv'et mod mig og havde et kamera mod mig, sådan så lyset var mod mit ansigt, og det var et forfærdeligt resultat. Altså det så elendigt ud, men det var så det første jeg lavede, og redigeringen var også elendig. Det var noget jeg lavede inde på Windows Movie Maker. Virkelig noget lort, men jeg lagde den ud, og folk synes musikken var mega fed.
Og det var endnu en gang også Miki, som sagde til mig, at jeg burde lægge den ud. That is my promise and I'm honest to all the people listening to the song. It's something I gotta keep. I will never go to sleep as long as my dreaming is gonna be reality. I will keep living all my dreams and this is just a scene of my everyday life. Don't wanna be mainstream. Den første video, jeg fik lavet, som var af god kvalitet, det var Hillary, der for det første filmede den for mig. En af mine venner, som hedder Hillary. Og derefter så var det faktisk Miki, som valgte at redigere den. Og vi kom faktisk helt random ind til redigeringen af den, fordi at i starten så vil jeg selv prøve at redigere den, kan jeg huske. Og som jeg sagde tidligere, så er mine skills i videoredigering ikke verdens bedste. Og Miki sagde faktisk så, at han vil lave den for mig og redigere den, men han havde ikke så meget at arbejde med, fordi at han havde ikke de vinkler, han ville have, som der skulle filmes fra. Han havde ikke, det var ikke rigtig hans direction af filmen, det var ikke hans idéer og så videre, så han havde ikke så meget at arbejde med på tidspunktet. Han havde max 5 klip at kunne arbejde med, og det var det hele. I swear, I'm going fucking crazy on this shit. I can't take it anymore, man. What the fuck is going on? Well, I don't know, but I think that you are... Efter det, så valgte vi så at lave en ny musikvideo, som han ville stå for. Altså hele musikvideoen ville han stå for, hvor jeg bare havde lavet en sang til den. Og det endte med at være Radioactive, som blev en video af rigtig, rigtig høj kvalitet. I'm radioactive, while these other motherfuckers acting like they be owned in this and that and trashing all of these niggas my passion. Og det endte med, at de fik lyst til at lave en anden musikvideo, som blev lavet til sådan en cover af en sang, der hedder Pain. Jeg lavede, som handler om fitness og alt sådan noget her. Og så fik jeg sådan en sjov idé om, at jeg godt kunne tænke mig at lave sådan en her musikvideo, hvor den blev filmet op i fitness, og den havde sådan lidt dystert look over det, med at jeg var oppe og træne og sådan noget. Det var det sangen omhandlede. Og så gav jeg faktisk bare ham et kald. Og det endte med, at vi besluttede os for at tage op i fitness den aften og skyde en musikvideo klokken, jeg ved ikke hvad, om aftenen. Det var rimelig sent i hvert fald. Så der var heller ikke rigtig nogen deroppe, så det var meget spontant planlagt. Og vi tog så derom og besluttede os for at lave den her musikvideo. Og den blev utrolig fed. Altså han kom op og visualiserede, hvordan den skulle se ud. Og han tog faktisk bare og først fik et rigtig, rigtig godt indblik af, hvordan fitnesscenteret så ud. Og derfra så var det bare frem med kameraudstyret, og så skulle jeg bare i position, og så gik det faktisk bare derfra. I'm going crazy. I'm feeling pain. It's in my nervous system, and now it's up in my brains, killing my brain cells, killing my damn self. Who am I need to get to the gym, so goodbye. I'm working out, my chest day pump is freaking me out. I'm in the gym. Der var også på et tidspunkt i min musikkarriere, i hvert fald det der har været af den indtil videre, hvor at jeg lavede en musikvideo omkring sådan en nyhed, eller en nyhed, det var ikke ligefrem en nyhed, vil jeg sige, men en situation omkring, at der var over næsten 300 børn kidnappet fra, piger kidnappet fra deres skole i Nigeria, hvor at det var kommet i nyhederne, og de ikke var blevet fundet, og de var blevet kidnappet af en terrorgruppe, og det påvirkede mig rigtig hårdt, nu hvor jeg selv kommer fra et land i Afrika. Og jeg tænkte på, at det sagtens havde været noget, der var sket for nogle af mine familiemedlemmer i Afrika. Og jeg besluttede mig herefter for at lave sådan en musikvideo og en sang til den her Bring Back Our Girls. Why is everybody talking about having like a bad life and like always taking shit for granted? I got a message I want to get out for y'all.
It's what I've been having in my heart like for a long time right now, and I felt like I want to make it a song. So I hope you listen. I'ma be honest, ain't gonna lie, I'm trying to express whatever been on my mind. I'm really trying to confess the allegations. I'm trying to tell it to the nation. United States. Og så lagde jeg den ind på Facebook, hvor den også fik god respons, fordi at den var så aktuel omkring sagen, og ja, jeg virkelig bare var meget følsom omkring den. Det var virkelig noget, som jeg var virkelig følsom omkring selve emnet. Og jeg var ked af, og derfor fik jeg lyst til at skrive en tekst om det, og det er også derfor, at det blev en af mine mest meningsfulde og vigtige, dybe tekster, som jeg har lavet inden for min musikkarriere. Because I got fired at my job, all my life is hard, man, shut the hell up, damn. I wanna be the real guy who made the rest of the world grow the hell up. But I don't really know where to start to make the difference happen, but I know I ain't far. I'm only 17 and I'm dedicated my heart. Jeg sendte den til både en avis, der hedder Dagens.dk, som skrev en artikel om hvad det var, jeg havde lavet. Fordi at det var sådan en aktuel nyhed, som der allerede var blevet lavet mange indslag omkring. Og så sendte jeg den også ind til TV Øst, som faktisk tog det med i tv, og lavede et indslag af min musikvideo og sådan en interview, de havde taget af mig, hvoraf at det så også blev vist i tv, og derfra så gik det fremad med min musikkarriere. Det handler jo ikke om, hvordan det ser ud, men hvad det er, man får ud af det. For selvom idolerne på væggen vidner om drømmen om at slå igennem, leve af hvad jeg kan lide, som er at lave musik, så har Charlie Schifferau mere på sinde end det. Jeg håber så på, at jeg kan inspirere dem til at gøre en forskel på deres helt egen måde. Hvad end det så kan være. Og det kommer til udtryk i hans seneste sang på nettet. You can help me make the world a better place. Og siden da, så har jeg faktisk bare været meget nede på jorden omkring musikken og fokuseret på skolen. Men jeg har heller ikke haft så meget tid til at lave musik, som jeg havde før i tiden. Og det har påvirket mig til, at jeg står, hvor jeg står nu, med en form for stress og forvirring omkring, hvad det er, jeg vil med mit liv. Men jeg er sikker på, at jeg finder ud af det inden længe. Og jeg er næsten også 100% sikker på, at det bliver noget, der har med musik at gøre, og noget, der fører til et videre samarbejde med mig og Miki, med både musikvideoer, musik, andre former for videoer, og for eksempel det vi laver nu, det er jo ham, der står for det hele, ikke? Han har stået for arrangeringen af det, og for at vi laver det her, så ja, jeg tror, der ligger et rigtig, rigtig godt samarbejde i vente. How am I supposed to tell you this without being too nasty? But I'm sure you wanna hear this. So listen, and then you come girl. Yeah, I turned you on. Well, girl, come on down. You know that I ain't a bitch, 'cause I fucked you so damn hard till I left you screaming. And you wanna go back to the start, round 2 over again. Memories, I know you remember them. So don't try to treat me like I'm one of your friends, 'cause I did it better than anybody before. You told me that you never had your pussy this song, never seen a dick like yours, admit it. You wanted some more, wanted to get on the floor, ruin the kitchen because we be going too hard. Let's stop.